Rasmus ankom han med sin date Christina til en idyllisk herregård i Nordjylland. Velkommen til. Romantikken blomstrede, og Rasmus afslørede, at der muligvis er spøgelser på det gamle landsted. Det kan godt være skræmmende, når man ikke ved, hvad det er for et spøgelse eller spøgelser, der er her. Indtil videre har parret nyt en udsøgt middag. Men midt i romantikken fornemmer Christina pludselig, at det ikke er alene. Jeg synes det med, at man hører historier om, at det spørger her på stedet, det synes jeg, det er vildt spændende, og det giver et kick, og det er egentlig gerne, at jeg vil stifte noget yderligere bekendtskab med, for at få bekræftet det. Det kan godt være, at jeg sidder lidt sejt endnu og siger, at jeg håber på det, ikke? Men når det så sker, så kan det godt være, at jeg skyder en snemand. Det kan godt være, at jeg laver skrine, ikke? Det kan godt være. Ja. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Det her med, at det her sted herude, det har lidt liv, ekstra liv, spøger, eller? Jeg tror lige, jeg vil kalde på Inge-Lise Winther. Okay. Lige nu synes jeg ikke sådan lige, at der er noget, jeg sådan er mest skræmt over. Men det kan jo godt være, hvis man hører et eller andet, at så bliver det lige pludselig noget helt andet. Altså, så jeg er spændt på, om der kommer til at ske noget. Hvad håber du på, hvis du skulle håbe på noget? Hvad skulle det så være, det der skulle ske? Altså, jeg håber på, at det er en sød spøgelse, og ikke skræmmer livet af mig. Jeg kunne godt tænke mig at se genfærd et spøgelseagtigt eller andet, du ved, der er gået tilbage for mange år, eller gået død for mange år tilbage, som bor på et slot eller et eller andet. Vi er jo på en gammel hovedgård, og historien den går helt tilbage til 1459. Og der skete det uheldige, at forvalteren mistede sin unge kone og 3 små børn. Uvist af hvilken grund. Og den unge forvalter, han stod tilbage der, og oppe i storstuen i himmelsengsværelset, der lå hans unge kone med 3 små døde børn. Hold da op. De var nærmest slået det. Den blev sådan helt målløs. Det med, at det er børn, der spørger, det har jeg sgu måske ikke lige så fedt med. Vi mærker også en god vibration, men vi mærker også, vi kommer til at tænke på det i dag, at vi var meget som tunge i hovedet, da vi kom op. Der er nogle vibrationer sådan et sted.